de skal op i, som skal jeg læse hele brevet først? Nej, jeg går bare på sin rigtig ene. Nå, sætter vi! Vi starter med naturfag. Der skal de op i biologi. Og nu er det spændende. Skulle det være tysk måske? Nej. Sætterne har som udtræksfag i den humanistiske blok trukket mundtlig kristendom. Det passer ikke, det er bare gas. Nå, så er det yderne. Her er det spændende. Ja. Så hvis sætterne ikke kan være stille, så må de forlade salen, ellers skal de være stille, og nu er de jo starte af. Ja. Ellers er andre, der ikke kan. Men det kommer vi til nu. For 9. har i naturfag trukket biologi. Og det er for det skærende og computer. Og de har rigtig noget at gå op til, for de andre i sport, der er altså super godt. Men det vil ikke noget problem, hvis vi er stjerneklassen. Nå, i den humanistiske blok, mine damer og herrer, er der for 9. Y blevet udtrukket mundtlig. Jo, mundtlig samfundsfag. Det må gerne blive her. Vi håber, det skal være med. Vi kan godt afsnit snærpe lidt. Ja. Samme regler som selv. Hvis ikke lige kan styre glæden, så må jeg lige smide ud for. Vi går videre. Ja. Vi er kommet til linje X. Og i de naturvidenskabelige fag har linje X trukket skriftlig geografi. Og nu er det rigtig spændende. Altså, der er jo indtil videre ikke været trukket nogen sprog. Skulle I måske være en heldig klasse, der skal repræsentere Vallerødskolen med et sprogfag? Det kan man aldrig vide. Men nu fortæller vi, at 9. X, det er typisk klasse, 9. X i de humanistiske fag har udtrukket, de har 2 mundtlig